Der er jo ikke så mange jobs som det her, hvor man er ude at sejle, hvor man møder så mange nationaliteter. Hver gang du er ude at sejle, så kan du møde folk fra Indien, fra Filippinerne, fra Rumænien og fra mange andre steder i verden. Og jeg synes, det er mega spændende at arbejde i et internationalt miljø som det her. Man får lov til at opleve flere ting. Man får lov til at lære nyt hver dag. Man får lov til at udvide sin horisont med, hvordan andre kulturer fungerer, hvad der er høfligt og ikke høfligt for dem, og hvad de synes er sjovt og ikke sjovt. Man lærer mange ting, man kan tage med sig videre. Hver eneste gang man kommer ud og sejler, så er det et nyt eventyr. Man oplever nye ting. Alle mennesker er forskellige, så man får nye erfaringer og nye inputs med sig videre.